Blyanten i InDesigns værktøjspalette kender du måske fra programmet Illustrator. Blyanten bruges til at tegne objekter med. Det er ofte vanskeligt at få helt nøjagtige kurver, når man benytter blyanten. Men under blyanten findes et udjævningsværktøj. Dette værktøj bruges til at udjævne og blødgøre kurverne med. Man trækker simpelthen over de ujævne kurver. Der findes også et viskelæder under blyanten. Dette bruges til at fjerne kurver og vektorpunkter med.